Ja, så har far været ude at rejse. Han har ligesom været i Jylland lidt sådan, og der var en fyr, jeg mødte derovre, han sagde, nå, ved du, finder mig i, hvor du ved, jeg kan da få i sådan noget, jeg kan det til noget, ved. Jeg fandt senere ud af, det betyder, at det var godt kraft, ved, at det var svært, hvis du får nogle titler, for det med på det, hvad synes det. Men det var egentlig ikke det, jeg ville snakke om, det var mere det så meget som, at over i Jylland, der har de jo altså en vældig interessant måde at tale dansk på, ikke sandt? Ganske uden sammenligning med min helt neutrale måde at tale på, som jeg i og for sig har konstrueret selv, fordi den er så naturlig, og som kommer i blanding af sådan set sådan lidt royalt sådan set, og så selvfølgelig og naturligvis Poul Reumert og Karen Blixen.